Morgen på Hydra. Nå, hvorfor sidder jeg så her under det her skønne træ? Ja, jeg tænkte, at min sidste morgen her på Hydra ville jeg dele med dig. Og Leonard Cohen sad her og skrev rigtig mange af hans sange, da han boede på Hydra i 60'erne. Han har stadigvæk, eller familien har stadigvæk hans hus her på øen. Der var et rigt bohemeliv på Hydra i 50'erne og 60'erne. Og jeg tror, at det var en af grundene til, at min mand og jeg valgte at holde vores ferie her på Hydra. Da vi havde set dokumentaren, så tænkte vi, hvad er det, der er så unikt her? Hvorfor har så mange kunstnere og musikere og skribenter og forfattere boet på øen i så mange år? Ja, her er ganske særligt og ganske unikt. Jeg tror, at noget af det, der gør en rigtig stor forskel også, det er, at der ingen trafik er her på øen. Her er heste og æsler, hvis du skal have båret noget, men ellers så foregår alt til fods. Der er smukte, brolagte gader alle steder. Der er ingen larm. Der er ikke noget, du skal forholde dig til. Du føler lidt, at du er tilbage i en anden tid. Du kan se i baggrunden, nu kommer der lige et æselkone forbi, kan jeg se. Nå. Det jeg vil fortælle dig om, det var faktisk, at det var lige vand til dagen, den her med æslet der. Det skal der også til her på øen, for det er dejligt varmt. Det jeg vil fortælle dig om, det var, at jeg er så heldig at være en del af den her gruppe sammen med Lars Myggen og Ulla Skov og min datter Lamia. Vi har lavet et helt særligt naturligt sundhedsforløb. Det er et 6 måneders, vi kalder det et uddannelsesforløb, men det er jo egentlig en personlig udvikling, en rejse, du begiver dig ud på. Vi snakkede meget om, hvad er det skulle, hvad er essensen? Hvad skulle essensen være? Og som Larsen sagde, jamen, er essensen ikke her i livet, at man ønsker at være stærk og sund og rask? Jo, det er det. Og det er det, der ofte er så svært. Grækerne er jo faktisk nogle af dem, der har den ældste levealder. Og det er svært for os i Norden, hvor vi har et hektisk liv, hvor vi har alt for travlt, hvor vi skal nå mange ting, hvor vi vil mange ting, og bevare sundheden. Og jeg møder Lars under en uddannelse for et par år siden, hvor Ulla var hans assistent. Og vi møder så tilsammen Dr. Uni sidste sommer, hvor han var på Stensbæk Kurcenter, hvor jeg er leder og hvor jeg bor. Og vi beslutter os så for at lave et forløb sammen med Dr. Uni i Indien. Vi rejser ned her i foråret med en gruppe mennesker og skal være der i 2 uger, hvor vi så hver dag får individuelle behandlinger. Og det i sig selv er noget helt særligt. At være i Koalam i Sydindien, og stranden der, og havet, og det fantastiske ayurvediske mad, og alting er også helt unikt. Men jeg tænker også, at der kommer der, at hvis man kunne hjælpe folk til at forstå, hvad det er for en proces, de har mulighed for at gennemgå i Indien, og forberede dem, og åbne op for den inden, så kunne man nå endnu længere. For det er en lang rejse, og det er en særlig rejse. Og det er helt særligt, at man vælger at trække stikket fra hverdagen i så lang tid, og kun passe på sig selv. Jeg beslutter mig for, at det her, det kan vi gøre bedre. Jeg har altid synes, at det er interessant at arbejde med at forbedre ting. Gør det smukkere, gør det mere unikt, gør det mere ærligt, gør det mere rigtigt. Derfor har jeg også i mange år arbejdet med indretning, som også handler om at optimere steder. Jeg har også
tænkt, at det var interessant, da jeg får kendskab til metasundheden, hvordan vi hjemmefra kunne forberede os selv og vores kroppe på den proces. Lars er meget, meget dygtig inden for metasundhed, og vi havde en snak om, at hvis vi kunne sætte den i gang, så Lars er den, der laver det metasundhedsanalysen og tjekket og arbejder med den 3 måneder inden vi tager til Indien. Ulla er den, der er vores, jeg vil sige, løftede pegefinger. Hun er meget, meget skarp og dygtig på at arbejde med vores mindset, med vores måde at ændre ting på mentalt, vores måde at tænke, at vi kan opnå det, vi vil. Hun er meget, meget dygtig, fordi hun har gået vejen selv, og et rigtig, rigtig godt eksempel på, hvad hun selv har skabt på ganske kort tid. Så hun ved, hvordan det er, og hun ved, at det kan lade sig gøre. Så hvis vi beslutter os for, og hvis vi har et mål, så kan vi nå rigtig langt. Og Ulla, hun vil hjælpe os med det. Vi mødes i det her halvårige forløb 5 gange om ugen på online. Og vi starter så med at mødes og arbejde med vores metasundhed og få noget uddannelse i tapping på et weekend-retreat på Stensbæk Kurcenter i januar måned, hvor min datter og jeg også vil introducere jer for vores bog om kost. Det er der, hvor vi har vores kompetencer, og vi hjælper dig, hvis du har brug for det. Vi vil også introducere dig til rejsen til Indien. Vi er dine rejseguider. Det er os, der står for alt med Indienrejsen og med det praktiske og med al informationen. Og det er også os, når du kommer hjem fra Indien, der vil tage dig med i køkkenet og få noget sundt mad i fingrene fra vores bog. Og jeg tror, at det, der er vigtigt, det er, at du forstår, at skal man ændre noget vedvarende, så er man nødt til at committe sig over en længere periode. Det er for svært, det er for hårdt at tro, at man kan gøre det selv. Og det er også for svært at gøre det hurtigere, end kroppen ligesom er klar til, og dit mindset er klar til. Så jeg håber på, at du synes, det kunne være spændende at komme med os ud på en særlig rejse. En helt ny måde at arbejde med dig selv på. Og jeg tror, at det, der er vigtigt, det er, at den forskellighed, vi alle har, men at det, der er vigtigt, det er, at vi tilsammen kan noget helt særligt. Jeg håber, du vil høre mere. Jeg håber, du vil synes, at det kunne være inspirerende. Jeg håber, du har lyst til at gøre noget helt særligt for dig. Jeg håber, jeg kommer til at møde nye spændende mennesker. Det er sådan, at der er 18 pladser på forløbet, og vi har en samtale, inden man har mulighed for at kunne deltage med hver enkelt. Så vi er sikre på, at dem, der er med, er dem, der også virkelig vil det og har lyst til det, og at vi også ligesom matcher alle sammen. Ha' en rigtig, rigtig dejlig dag. Jeg vil nyde min aller sidste dag her på Hydra, og gå du ikke glip af at besøge den her skønne ø på et tidspunkt i dit liv, hvis du har mulighed for det. Hej hej!